Nu tager vi til Djursland, smutter ind i en tidsmaskine og rejser 250 år tilbage i tiden. Så kan vi nemlig opleve, hvordan forholdene var dengang på herregården Gammel Estrup. Alt sammen i forbindelse med en 1700-tals festival, som bliver afholdt i den her weekend. Og blandt dem, man kan møde på festivalen, er grever og grevinder, håndværkere og fægtere. Ja, der sker lidt af hvert her på Danmarks eneste 1700-tals festival. Det var de nye, der ryger lige om lidt. I denne weekend bliver historien nemlig vækket til live. Historie er jo vigtig. Jeg ved godt, at det kan virke, i hvert fald for de unge mennesker her. Vi skal ind på et museum. Men her, man oplever, man hører, finder ud af, at historie er noget spændende. Og netop historien bliver publikum selv en del af her. Prøv at vende siden til mig. Så er jeg klar. For 10-årig Carl Jørgensen er der dog én bestemt ting, som falder ham i øjnene. Det er lidt underligt, at de går i bartær herude, selvom bare fordi, at de skal vise det. Lav. Ja, det begynder at ligne noget. Festivalen har eksisteret i mere end 20 år og bliver afholdt én gang årligt. Jeg havde ikke sådan helt overvejet, om jeg ville tage med til det, men jeg skulle med. Det var hyggeligt nok. Det var godt, at mine forældre tog mig med. Udover bønder og fægtere er der også adelige, som hende Mathilde Høberg spiller. Hun er en af de 150 frivillige, som har indtaget herregården på Djursland i de her dage. Jeg kan ikke lade være med at være gøjlet og elsker at klemme ud og sådan noget. Det er skønt at være herude. Der er virkelig sådan liv, og der er sådan, hvad skal man sige, det er sådan, man føler sig faktisk sådan lidt hensat. Tilbage i tiden, når man er sammen med de andre. Meningen med hele festivalen er at vise, hvordan samfundet hang sammen og fungerede for 250 år siden. Jeg tror, det er enormt vigtigt det her med, at man har en forståelse for sin historie. Altså at vide, hvad kommer man af? Og så er der jo sådan nogle ting, som man direkte kan se. For eksempel nu med de adelsfolk, vi har gået rundt. Altså den selviscenesættelse. Dengang der malede man det måske bare på en dør. Nu lægger du det bare op på Instagram i stedet for. Altså der er jo sådan nogle direkte paralleller også. Så er der nogen, der har lyst til at prøve? Og efter sådan en omgang fægtetræning, kalder maven også på noget 1700-tals mad. Det var hyggeligt, de laver gode pandekager. Vi skal lige have en til, når det er så. Og festivalen den fortsætter i morgen, og hvad for et vejr de får til det, det ved Jakob Mauritsen noget om.